Jeg hedder Kirstine Kyhl Andersen, og jeg er koreograf og danser. Jeg er uddannet i Amsterdam på School for New Dance Development, og sammen med Niels så leder jeg WeGo, og jeg står så for koreografien, og han står for musikken. Men i den her forestilling, der arbejder vi helt utroligt tæt sammen på den måde, hvor os dansere, vi spiller jo på instrumenter, og det gør vi udelukkende ud fra et fysisk perspektiv. Det vil sige, at den lyd, vi frembringer, det er ud fra koreograferede bevægelser. Og det er jo sådan lidt en anderledes måde at spille på instrumenter på, må man nok sige. Det har været helt vildt sjovt at prøve, og det har været vildt spændende at lære en lille smule mere om sådan det rent tekniske, fordi vi har jo nogle høje krav til musikerne tit og ofte, og nu er vi selv i den situation, hvor vi skal flytte vores fingre helt vildt hurtigt, eller et eller andet, som bare slet ikke måske kan lade sig gøre. Så det har virkelig været en udfordring, og vi glæder os rigtig meget til, at I skal se forestillingen. Håber I kan lide den. Hej!